Det her er Radio Skive. Det perfekte, perfekte mix. Passenger her på Radio Skive. Let it go. Og hermed også velkommen i studiet til Mue Mario. Hej, tak. Tak. Og Mue, tak for vejrudsigten. Selv tak. Lød det godt? Er I to nået til det punkt, hvor I skal begynde at være radioværter i stedet for at lave musik? Det stod vi lige og snakkede om, der faktisk er flere musikere, der gør. Jamen, vi ser ikke godt nok ud til at være radioværter. Okay. Jamen, det tager jeg som en stor kompliment. Velkommen til Skive igen. I har været her nogle gange før. Tak. Har I haft en god tur? Det synes jeg. Ja, det har været spændende. Og I nyder det danske sommervejr? Ja, også det, ja. Hvad er der sket siden I var her sidst? Muri er begyndt at køre bilen. Nej, der. Nej, det er da det, I har. Byller og fansider. Han ligger og sover. Nej, vi har udgivet et nyt nummer. Ja. Amigo, hedder det. Der er udkommet i mandags. Ikke mandag nu, men en uge siden. Ja. Og ja, hvad er der sket? Der er sket så mange ting. Vi har været ude at spille rigtig meget. Og skal vi snakke lidt om Amigo, så? Jamen, det synes jeg. Hvornår begyndte I at arbejde på det her nummer? Det er jo efterfølgeren til Mambo. Og i 1988. Ja. Vi startede i 1988 med det her nummer. Der skrev vi første vers. Jeg var ikke født endnu, vil jeg lige sige. Nå, sorry. Okay. 89. Ja. Nej, det rigtige svar er i går. Nej. Okay, nu er vi seriøse. Det er fordi, du har givet os for meget slik. Jamen, det er jeg også givet af. Sukkershok. Sukkershok, ja. Kan Steffi, er du der? Nej. Ja, men nu tilbage til Amigo. Jamen altså, det er et nummer, vi har lavet for nylig faktisk. Det er ikke mere end hvad, 2 måneder siden og sådan noget, vi begyndte på det. Og det var det valg. Vi tror, vi har lavet mange flere numre nemlig. Og så synes vi, at Amigo passede godt ind til det her tid der. Til det her vejr, der sker nu. Danmark. Det er også et sommernummer. Tror jeg, det kan leve op til sidste års store sommerhit, Guitaren? Nej. Er det det, der er målet med det? Eller? Jeg tror ikke, det kan. Det håber vi selvfølgelig, men det er rent utopi. Jeg tror ikke, man kan ramme den 2 gange i træk, eller 2 somre i træk. Jeg beskrev for tidligere, hun tog med guitar som sin første forelskelse, og den kommer bare ikke. Altså, den følelse, man har første gang, den kommer nok ikke igen. Så det vigtigste er bare at vaske tavlen ren og starte forfra, fordi at ellers så bliver man skuffet. Ja. Så vi leder ikke efter en ny Hung Tung Guitar. Vi gør vores bedste, og så spiller vi med, eller synger med hjertet. Nu siger du, at guitaren handler om den første forelskelse. Hvad med det her nummer her? Hvad handler nummeret om? Det handler om det er Danmark, eller det nye Danmark, eller hvad kan man sige, det, at danskerne forandrer sig, når solen begynder at skinne. De bliver mere kærlige og venskabelige. Lidt samme stemning, man får, når man ser en landsholdskamp sammen, at man bliver hinandens amigos. Og det er lige meget, om man ikke kan lide hinanden, eller om man er jyde eller sjællænder, eller hvad man nu er. Man får den der fællesskabsfølelse, den der danske ånd. Ja. Lad os høre nummeret, og så snakker vi lidt videre bagefter. Lidt reklamer, og før det en ny single fra Muria Mario Amigo, og Muria Mario begge to stadigvæk med i studiet. Og så skal vi også lige nævne Bylov Fanside selvfølgelig også. Det er sådan, at jeres musikvideoer til de 2 tidlige numre, der har I ligesom fået folk med, jeres fans med i musikvideoen. Er det noget, man I også prøver på det med den nye her? Ja. Vi har faktisk involveret nogen, som har sendt en video ind, hvor de nævner alle de byer, som bliver nævnt i sangen. Ja. Det er det bedste. Det passede bare godt ind der, og så har vi så gjort det. Er det noget, I vil gøre i fremtiden også? Måske nu har I gjort det ved alle jeres 3 singler, og det er en god måde ligesom at involvere ens fans på, for dem, så føler de også er en del af musikken. Ja, muligvis vil vi gøre det igen, men det må tiden vise. Men det tror jeg, det tror jeg. Ja, hvornår er musikvideo klar til nummeret? I aften, eller i dag. I dag? I dag allerede? Vi snakker lige med klipperen. Der var lige nogle klip, der skulle byttes ud. Okay. Så vi går ud fra, i aften er den klar. Og hvor kan man finde den hen i aften, eller? På YouTube. Man søger Muri og Maja og efterfølger Amigo. Fantastisk. Den nærmeste fremtid, hvad skal der ske? Har I flere singler i hjermet? Måske noget album på vej? Er det noget, I overvejer også? Ja, vi har sådan en lille mini-album på vej. En EP med 6 numre.
Og for at variere det lidt, så har vi lavet en rigtig, rigtig god ballade, synes jeg selv, som muligvis bliver efterfølgeren til Amigo, og den kommer ud til efteråret. Og jeg glæder mig rigtig meget til at dele den med alle jer. Jamen, det gør vi også. Og vi glæder os rigtig meget at se, at I kigger forbi igen til efteråret, når det er. Tak skal du have. Tak. Hen over sommeren, hvad står den på? Er der en masse spillejobs, I skal ud på i det danske sommerland? Ja, det må man sige. Det må man sige. Vi har mest i Jylland igen, men der er noget med de jyder og vores musik. Jeg tror, de tænder lidt mere på samba-rytmer og sol og sommer og i ørefaldende pop. Ja, jamen det er glade mennesker og glade musik går jo hånd i hånd. Og vi er glade herovre i Jylland. Jeg elsker jyder, faktisk. Du elsker jyder, simpelthen. Ja. Har du fundet dig en lille jyde, måske? Nej, Mario, han er italiener. Men Mario har faktisk fundet sig en jyde. Ja. Kan man sige. Ja, det har jeg. Jeg er rimelig sikker på, at der sidder utrolig mange teenage-piger derude, som godt kunne tænke sig at vide, hvad der skal til, hvis man skal score enten Muri og Mario. Vil I lige hurtigt ind på det, hvis jeg får valg, eller skal vi cutte den? I skal bare skrive til os på Facebook. Ikke det der pokeri. Jeg går ind og poker dig lige så snart. I kan også skrive til Daniel Ørum. Nej, jeg er ikke på Facebook. Nå, okay. Hvor er du så? Jeg går under navnet Frederik Fetterlein, hvis jeg skal finde mig. Nej, det var nok for nu. Muri og Mario, tusind tak, fordi I kiggede forbi, og I er selvfølgelig mere end velkommen en anden gang, når tak, I tak. Er ude med ny single. Og så slutter vi af med Mambo. Det her er Radio Skive. Det perfekte mix. Radio Skive.